Finn, vi sidder jo her i dit hjem og museum, og jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre lidt af din historie. Men grunden til, at jeg er her, hvis jeg lige skal sige det, er jo, at jeg kunne se, at du har opkøbt en ret spektakulær pladesamling. Kan du sætte nogle ord på, hvad det er for noget? Jamen, det var prins Henriks store LP-samling, der kom til salg. Ja, men der var 900 LP'er, som jeg kom til at købe af prins Henriks samling her på Brun Rasmussens auktion, så jeg ved at lige at få dem sorteret og se, hvad der er og hvad der ikke er. Og så er der sådan en lille monogram på alle pladerne, så man kan se, at de har tilhørt ham. Og der er lidt af hvert fra Tafel musik til Rachel Rastani og Savage Rose og Annette Linnet. Ja. Ja, og den her, den ser da meget kongelig ud, den her. 100 års jubilæet for indspillet lyd. Så altså, er vi lige knap 1000 LP'er rigere. Jamen, så tænkte jeg på, altså for det første, så er det jo kun én gang, det sker. Og så har jeg planer om at lave et royalt museum i huset, i de royale stuer, jeg har, og så tænkte jeg, så kunne jeg spille musikken. Ja, og der kommer vi nemlig lige til det der med museet. Det er ikke for meget at kalde dig en samler. Ej, jeg er super samler og alt muligt. Hvad samler du på, jeg tænker så, fordi du har jo netop tre samler, rum med royale genstande. Samler mig på kongen i ting, og så samler på ting med West i hunden, fordi jeg har haft en West Highland Terrier, og så, ja, så samler jeg på Buddha og ikoner. Ja. Hvor fik du ideen til at lave det her? Altså til at lave det om til museum? Nej, men det er fordi, jeg har jo købt kongen i ting de sidste 50 år, som hænger på alle mine vægge. Der er faktisk ikke plads til et billede mere. Og så er der mange, der har sagt, nå, men det er jo nærmest et helt museum, det her. Og jeg bruger ikke rigtig stuen til noget, fordi jeg er her ikke så tit. Og så tænkte jeg, jamen, nu kom det til salg med Henri og så, eller Henrik, og så er det nu, det skal være. Så er det nu, det sker. Så skal der åbnes det museum her. Så det gør jeg så her 1. marts i år, og så laver jeg så med hold, der kan komme sådan højst 10 på en gang, og så er det mest, at de ser de royale ting, og så fortæller jeg sådan om min rejse, og hvad jeg har oplevet, og hvor jeg er ved, og ja. Prøv at fortælle lidt mere om de rejser, fordi det er jo der rigtig mange af tingene er fra. Hvorfor har du rejst så meget? Jamen, jeg har været grossist og importør i 50 år og solgt til gavebutikker. Så jeg har jo fløjet rundt. Jeg har været i Østen 59 gange, og jeg har lige regnet ud, jeg har fløjet ca. 1,5 millioner kilometer. 1,5 million kilometer. Ja, og det er så divideret med 850 km i timen, og det er noget med 2-3 måneder i en flyvemaskine. Det svarer til at rejse jorden rundt 33 gange. Hold nu op. Det er også ellers meget. Ja. Hvor har du været henne på din rejse? Jamen, så har jeg været selvfølgelig meget med Kina, og før var det Taiwan, og så før igen var det Hongkong og Japan. Så det har simpelthen været i forbindelse med arbejde, det hele, alle rejserne har været. Ja. Har det altid ligget i kortene, at du skulle blive sådan en rejsende? Og nej, men jeg startede med at lave lamper til mit, eller en lampe til mit loftværelse. Det var så en ballon, jeg pustede op. Det var sådan rent tilfældigt. Mm. Og så virkelig jeg snor om på kryds og tværs, og så døbte jeg den i lim, og så når limen var tør, så tog jeg så ballonen ud, og så havde jeg en lampe, jeg kaldte den bikubelampe, og det er helt tilbage i 1967. Mm. Og så var alle mine kammerater, de var vilde med den. Og så lavede jeg flere, og så
begyndte jeg at tage ud, og så lånede jeg min fars gamle Fiat 600, og så kørte jeg rundt og solgte den til butikker. Så endte med, at jeg lavede næsten 10.000 lamper. Hold nu op, som du selv lavede. Ja, så som til et par kammerater til at hjælpe. Hvor kommer den opfindsomhed fra? Det er da ikke alle, der sådan lige kommer i tanke om at lave en lampe på den måde. Nej, jeg ved ikke. Den kom bare. Ja. Har du altid været opfindsom? Ja, det har jeg. Altid fundet på noget, andre ikke har gjort. Ja. Og så var det det, at jeg synes, når jeg nu kørte rundt til butikkerne og selv, for jeg kunne kun have 25 lamper på i bilen med et tagpakkesebær på, så tænkte jeg, så kan vi lige så godt tage noget andet med, og så fandt jeg nogle keramikere på Djursland, som lavede, altså det var sådan nogen, der sad i en eller to, og lavede keramik, og så fik jeg lavet nogle ting, som jeg så tog med ud og selv. Det var dengang, det skulle være orange og brunt. Ja. Det hele. Og så fik jeg så en agent i København, som havde agenturer i Østen og sådan noget. Så købte jeg noget af ham og fik lavet nogle modeller selv. Og så i 78, så tænkte jeg, du kan jo lige så godt tage dig ud selv. Det kan det jo ikke blive dyrere af. Mm. Og så tog jeg så til Kina, og så begyndte jeg selv at importere ting, og fik lavet i Østen. Ja. Hvis vi skal gøre historien kort, så sluttede jeg så i 2000. Der blev jeg 50, og så tænkte jeg, nu er det slut, og der er jeg 16 ansat med at sælge, og så grossister i 7 forskellige lande. Fordi jeg lavede tingene selv, jo. Ja, eller fik fabrikeret selv, så jeg havde noget, de andre ikke havde. Ja. Efter mine egne idéer. Ja. Så vi gik simpelthen fra køre rundt i en lille Fiat selv med, med nogle egenproducerede lamper. Det skete sådan lidt efter lidt, jo. Ja, ja. Men lad os komme tilbage til det her med rejserne og samlerierne. Fordi hvor det startede henne? Jamen det er jo, fordi jeg er kommet så mange steder, så har jeg synes, den puta der, den er godt nok fantastisk, den må du have, og så har jeg fået den sendt hjem, eller selv slæbt det hjem som håndbagage, og så har jeg fundet noget her og der, og så kørte jeg selv rundt og solgte tingene i starten. Eller det gjorde jeg mange år, så har jeg været i alle købsteder i hele Danmark. Og så boede jeg folkevognsgruppe, og så boede jeg som siger bag i bilen. Fordi jeg har ikke ret mange penge, så jeg har ikke råd til at bo på hotel. Mm. Og så, når jeg kom forbi en eller anden gård, hvor der stod antikviteter og sådan noget, så kørte jeg ind for at kigge, hvad det var. Og så var jeg specielt vild med kongefamilien. Ja. Og fandt jeg så et eller andet med Christian 10. eller Frederik eller Margrethe eller et billede eller en plade eller figur, og så købte jeg det. Ja. Og det er jo så blevet så mange i løbet af så mange år, ikke? Så nu ved jeg ikke lige, hvor jeg skal hænge mere op. Ej, jeg har været lidt rundt og kigger, der er godt nok mange ting, altså både billeder og platter og... Og det skal også sådan se lidt pænt ud. Det skal jo ikke hænge sådan oven på den anden. Hvis du tager det her, ikke, så har jeg købt de der billeder, så var jeg i ridehuset, så fandt jeg den krone dernede, den var rusten, så fik jeg malet den op, og så hang jeg den over billedet. Ikke, sådan. Ja. Så der er sådan lidt sammen. Ja, så der er lidt sammenhæng i tingene, og meget tydeligt sådan reelt islet over det hele, synes jeg. Og så har jeg jo en del også med Christian 10. blandt andet, da han redde over grænsen i 1920, og det er jo meget aktuelt nu, fordi det er jo 100 år. Ja, med genforeningen, jeg skulle til at sige, det er super. Det er jo 100 år siden nu. Ja. Ja. Så det synes jeg også er meget sjovt. Ja, det er det altså. Det er det altså lidt. Hvad tiltræk dig til ting? Altså, hvad gik du efter, når du ligesom så stod og kiggede på en masse antikviteter? Nej, men så gik jeg meget efter
Det royale, det var det, jeg gik efter først. Mm. Jamen, jeg har også altid sådan været fascineret af kongehus. Jeg kan godt lide sådan noget glamour og glimt og glitter og fest. Og jeg har holdt mange fester her. Hvad startede du med at samle på? Kan du huske det? Samlede du på noget som barn? Ja, frimærker og cigarmavebælter, ja. Kan jeg huske, og etiketter fra flaskeetiketter, fra ølflasker, der kunne man ringe eller skrive til Ceres og Tuborg og sådan noget, så fik man sådan en stak forskellige etiketter, så satte man dem op i album, og glansbilleder samlede jeg også på. Ja. Og riksbilleder fra kaffe. Og så der har været lidt af... Ja, så det kan man... Det har jeg ikke tænkt på før nu, men altså, det kan man godt sige. Det samlede jo også, så var det jo sjovt, at med mange lige det der riksbillede, og så bytte det med dem. Ja, ja. Ja, så samlede man på... Jeg kan ikke huske, hvad det var, med små kort med filmstjerner. Mm. Og... Jamen, det er fordi, jeg tænkte på, om der var noget af det, der ligesom var kommet med videre. Nej, der er nok været sådan et samlergen i mig. Ikke? Og så blev det sat pænt op i album og klistret, og så kunne man se, hvad med mange. Og... Ja, jamen, lige præcis. Har du gjort nogle tanker om, altså hvis man kommer her som museumsgæst, Hvad er det så, man kan opleve her? Jamen, det er jo ligesom at se alt det her sammen igennem 50 år, fordi ja, det er jo nærmest blevet ligesom et museum her med alt muligt ting, som jeg har fundet her og der. Mm. Og så gør jeg meget ud af, at det passer. Det er jo vant til, fra da jeg var grossist også, at jeg lavede serier og sådan noget, der skulle passe sammen og sådan noget. Så hænger jo ikke lige Margrethe op her, og så Erna Hemmelsson ved siden af. Så laver jeg noget med Erna Hemmelsson, og så laver jeg noget med Christian den 10. Og det er forskelligt. Ja, men, altså, er sådan lidt tematisk. Men det er sådan lidt sat op i... Ja, lidt i serier, faktisk, ligesom jeg har gjort, da jeg købte den. Ja, og nu sagde du lige Erna Hemmelsson. Og det var lige gribe fat i, fordi du har jo faktisk andre ting hængende end kongelige. Hvem er det ellers for nogle personer, du har... Jamen, det er blandt andet Erna Hemmelsson, fordi hun var i DR1 med udsendelsen Grevinden på tredje om en del af hendes liv. Og jeg synes, hun var meget spændende. Hun var sikkert uudholdelig, men hun var meget spændende at se på de ting, hun gjorde. Og også hvad var Hasselbach, hendes veninde. Hun havde også en kæmpe lejlighed i København. Hun dyrkede for eksempel kartofler ude i hendes altankasser midt på Østerbro. Mm. Og havde en kæmpe parasol ude i køkkenet, hvor der var en papegøje, der sad og sang op i, og talte op i papegøjen og sådan noget. Altså, dem elsker jeg. Det er sådan nogle skøre nogen, der kan finde på alt muligt åndssvagt. Og det gør jeg så også selv. Så derfor, så, da hun døde, så kom det på hendes... Ting kom på Brune Rasmussens aktion, for hun havde ingen arvinger. Mm. Ja, hun havde måske en søn, men nej, et barnebarn af en søn, men hun brød sig ikke om familie. Hun havde nok i sig selv. Mm. Så dem kendte hun ikke sådan rigtigt. Og så købte jeg så håndtask og et fuglebur med, der var sådan, jeg kan se her søn. Og så nogle rammer med billeder i, og i en af dem, der lå der en slagterregning, som var brugt til at fylde billedet ud, og større meget skægt. Ja, der kommer man lidt bagom nogens liv, man har fulgt på afstand. Ja.
Museet ligger jo så her i Torrel ved Odder, i det gamle mejeri. Altså, hvordan er du endt i byens gamle mejeri? Jamen, det var helt tilbage i 70'erne. Jeg købte en gård i Torrel, men hvor vi så kollektiv, og så hjælp de to andre fyre, de hjælp mig så mere og pakke og sådan noget, og så boede de vist gratis, tror jeg nok. Og der er vi på æbe og geder og høns. Det her med, æbe, undskyld. Ja. Altså, det sagde du lige. Den ene havde en æbe. Ja. Nej, er det rigtigt? Ja. Hvordan? Hvor? Jamen, den havde, hvor var den fra? Den havde et bur ude i et bryggers, jeg kan ikke huske. Husk, hvor den fik den fra. Men den skulle man godt nok holde øje med, fordi når vi så havde fest ude i haven, så pludselig så hang den op i højspændings. Ja. Ledningerne og ustyrlig. Den var halvtam. Ja. Og hvis hønsen ikke blev lukket ind, så kom reven og tog den. Nå, hvad var det, vi kom fra? Det var hvordan du var endt i mejeriet. Så købte jeg det, og så lavede jeg lager den ene længe, og så gik der 2-3 år, og så blev det for lille. Mm. Og så kom byens andelsmejeri Nederholm hed det, så gik det på tvangsaktion, og så købte jeg så det og flyttede ned på mejeriet. Der fik jeg jo pludselig så meget plads, og jeg havde kun varer nok til 2 rum, og der er jo 1200 kvadratmeter. Ja. Ikke? Så. Men nu er det stop, nu er det fyldt ud. Ja. Godt nok. Og vi hænger lige fast i mejeriet, fordi at du købte det til lager, men så vidt jeg sådan lige kan researche mig frem til, så er det jo også der er julemarked nu om dagen. Ja, men det var så fordi, at jeg havde 500-600 kunder rundt i landet til små gavebutikker, så hvis leverandøren sendte noget til dem, jeg var sådan altid speciel og plejede kunderne godt, og de kendte mig godt, og så mere personligt. Så i stedet for sende med en kalender eller noget andet dumt, som alle andre gør, hvis man skulle sende noget, så fandt jeg en eller anden lille gave hvert år, som det fik, og jeg kan huske et år, der var det et lille kamera, men det var en lighter. Ja. Og så var der, det fandt jeg så først ud af bagefter, så var der mange, der mistede noget af hårtoppen, fordi de tog den op og så troede, de troede, de kunne. Og så havde jeg sådan 20 kammerater herude, og så hjalp de med at pakke det ind med sløjfer og kort og glædelig jul og kuverter og frimærker og sådan noget. Og så fik vi så æbleskiver og gløk, og så bagefter fik vi så hamper og ryg med grønlandkål, og så fik vi selvfølgelig masse at drikke. Så var det sådan ligesom, jamen, vi laver sådan en lille produktion. Nå, ja, du laver, du laver det der. Nej, det går for langsomt. Så er der 2, der skal lave det der. Ja. Og jeg kan godt lide at sætte folk i gang. Ja, ja, ja. Og så tænkte jeg et år, og så tænkte jeg har så mange rester, og jeg prøver nede på lageret. Mm. Og nu kommer der 25 på lørdag. Så stiller jeg lige nogle banankasser op på bordet, og så er det frit valg 5 kroner og 10 kroner og sådan noget. Og de var så helt vilde og købte næsten alle sammen. Det var også billigt. Mm. Efterhånden som firmaet blev større, så fik jeg jo større rester, fordi jeg købte jo større hjem også. Mm. Hvis der så var noget, jeg ikke kunne sælge i en serie, eller noget, der var mislykket, eller noget, der var en lille skår i, eller noget, så holdt jeg så åben i en weekend. Dernede så satte jeg bare et skilt op til landevejen. Mm. Og så vælte det ind med folk, og jeg sad der helt alene, og jeg solgte for 73.000 kroner på en dag. Hold nu op. Så jeg havde travlt. Ja. Og så året efter, så tænkte jeg, så holder vi åbent 2 weekend eller 3 weekend, og så fik jeg nogen til at hjælpe mig. Mm. Men så nu er vi oppe på, at der kommer 10-15.000. Ja.
på, vi åbner til efterårsferien, og så har vi den sidste. Er vi åbent indtil den sidste søndag før jul, så er det hver fredag, lørdag, søndag. Hold nu op, så hvad der startede med lidt banankasser på et bord, og et andet er faktisk endt med at være sådan en hel sæsonbutik. Ja. Og det var egentlig meningen, at jeg skulle pensioneres. Som det havde du vel ikke tid til? Nej, men det var det som alt. Jeg synes, tallene passede godt med, at jeg fyldte 50 år, og det var over 2000, så det var ligesom, det var noget, der var planlagt ovenfra, eller lå i luften, ikke? Men så begyndte julemarkedet at blive større og større, og flere og flere, og så satte jeg 50.000 lamper op på, på huset. Nu er det 250.000, og sådan gik det med det hele. Ja, jeg skulle til at sige, nu skriver vi 2020, og du har et nyt museum på vej. Så, ja, så den nu er det så museum, kan... det lyder lidt mere stille. Om alligevel. Men det er så ikke sikkert, det bliver, for jeg tror, vi har... Det har allerede skrevet over 50 op, der vil komme. Til at komme på besøg. Men det skal ikke være sådan noget, at nå, nu har jeg et hold kl. 2, og der kommer nogen kl. 3 og kl. 4. Og, altså, det bliver 10 ind ad gangen, og så laver begrænsninger, hvis det bliver en succes, det ved jeg jo ikke. Med at, nå, nu stopper vi, og så siger man, jamen, der er ikke flere pladser. For... Jamen, det er vel også en passionsprojekt, altså, du gør det, fordi du har lyst ikke, til det. Og ja, ikke sådan... og det er ikke for pengenes skyld, vel, at nu kan jeg tjene en masse penge på det. Mm. Fordi jeg lægger min egen person til det, og det er jo ikke noget, jeg får en, kan få en anden til at gøre, så bliver jeg jo også meget bunden med, ikke? Ja. Ej, mange af tingene har jo en spændende historie, altså selve tingene, men jeg synes også historien om, hvordan... Hvor du har fundet dem, og hvad det kommer fra, er også enormt interessant. Jo, der er en historie bagved næsten alt, ikke? Dengang jeg købte Cadillac'en, som står på julemarkedet også i København, så var der en pige, der var med mig derude og se den. Det var helt tilfældigt, vi kom forbi den automobilhandler i Hvidovre, så da vi kom hjem, så sagde jeg, skal du ud i morgen, så må vi se, om jeg køber den eller ej. Så sagde jeg, for nu får han ned i pris, så går jeg ud, og så køber jeg tøj for alle penge. Jeg havde penge dengang, ikke så mange. Nej, nej. Og så sagde hun, jamen du har da ikke bestilt anden derude ind og forhandle ned i pris, du får den sgu da ikke længere ned. Så kom jeg så hjem til en om aftenen, så sagde jeg, jeg fik den altså for en 5.000 mere ned, nu går jeg ud og køber 5.000 kroner tøj. Sådan. Cadillac, den kørte jeg så Bjarne Riis i. Ja. Da han vandt Tour de France fra Karup Lufthavn ind til Herning Rådhus. Og det er der også en god historie med. Det var det der med, at det var meget, meget spændende. Men man laver ligesom noget, hvor man så, når man så starter på, så tænker man, hvad har du nu rådet derinde i? Og det her, hvad hvis bilen ikke kan starte? Og, ja, fordi du havde lige købt den. Ja, jeg har købt den måneden før. Ja. Så tænker man, ja. Men nu er du nødt til at køre, han står og venter på i lufthavn. Ja, der er ikke meget at gøre. Og der stod 3.000 mennesker ude i lufthavn, og de hjem skrev til lykke hele vejen på asfalten helt ind til Herning. Hold nu kæft, mand. Så kunne man jo ikke lige springe fra. For på vejen derover, der tænkte jeg, nu er du vist gået for vidt. Men det lykkedes. Nu kører du så videre, og så... Ja. Ja, fordi det var også, hvad var det, du startede med, hvad hedder det, at du sagde før, at du havde haft ringet rundt til forskellige, til byrådet så ringede til Rådhuset og til Ringkøbing, eller slutter Herning Folkeblad, og spurgte, fordi Bjarne Riis, han havde travlt, han skulle til Olympiaden i Atlanta. Mm. Om der blev noget, fordi jeg havde lige købt bilen, og det var faktisk mens jeg lå i solarium, det gjorde man også dengang, så lå jeg og drømte om bilen, og så tænkte jeg, gud, Bjarne Riis,
Han mangler sgu da noget at køre i, når han kommer til herren. Ja, det er, ja. Og så, ja, de vidste ikke, om der skulle laves noget, eller så ringede jeg til formanden for cykelklubben, og så spurgte, om der skulle laves noget, for jeg havde lige købt den bil, og så sagde jeg, jeg skal ikke have noget for det. Bare for oplevelsen, ikke? Og så sagde han, jamen det er lige, hvor vi står og mangler. Og så var den hjemme. Så, så var jeg også med på Rådhuset og høre taler og borgmesteren og receptioner. Ja, jamen. Og det var jo gratis. Det var jo det, han godt kunne lide. Jo, ikke? Så kunne jeg skulle til at sige, gratis ting kan der næsten altid blive plads til. Ja, så kunne jeg jo godt få de der gode med. Det kostede jo heller ikke cykelklubben noget, at der var en ekstra til pinde med ham. Nej. Så... Jamen, fantastisk, og det var bare en af mange gode historier, som du ligger inde med, sikkert. Og, men dronningens bil, er der noget historie omkring den? Altså sådan, ja, eller du købte, så den på auktion og tænkte... Jeg købte den på Holstebro auktioner. Ja, altså cigaret, askebæret, det er godt slidt i det højre hjørne på bagsædet. Ja. Og så er der en... nogle riser i bagruden, fordi hun har vinket til folket, så regner med, at det er hendes diamantring. Måske smykker, der har kørt der, ja. Og så lå der et par hætte bag i bilen også. Ej, det er så ret fantastisk. Kan man komme til at se dangleren? Jo, og så bliver det til julemarked, så kommer hendes bil til at stå dernede, og så laver vi et bord med noget guldtue eller et eller andet, hvor vi så sætter prins Henriks plader til salg. For jeg kan jo ikke bruge 900 plader. Ej, det er lige overkanten i forhold til, hvad man sådan lige kan overskue. Jeg har 300 i forvejen, jeg aldrig hører. Så beholder jeg nok nogle af de specielle. Ja, og så kan man måske komme herned og høre den. Eller? Ja, ja, så er det jo meningen, når folk bliver vist rundt, så sætter jeg grammofonen på, og så... for at i kong Christians honør Mars eller... Lige præcis. Og apropos at blive vist rundt, skal vi ikke se at komme... det gør vi. ...komme derudaf? Ja, noget af det sidste indkøbte, det er den her byste af Jim Lyngvild. Han har lavet i anledning af dronningens 80-års fødselsdag, men den var hvid, og så synes jeg... det var ikke så pænt, og så fik den lige en gang guldspray, så nu er den så guld. Og så har jeg en hel væg her med Erna Hemmelsson, grevinden fra 3. sal, som jeg købte på Brun Rasmussens auktioner for mange år siden. Med hendes håndtaske og visitkort og fotos i rammer. Og min stuepige Solvej, men hun er altså... godt nok noget doven anlagt, så jeg har jo dækket et kæmpe bord her til, når dronning Margrethe hun kommer forbi, og det har jeg så selv måtte gøre. Og det er så med kongekroner og lidt pynt her og lidt pynt der. Så jeg håber virkelig, at jeg ser hende snart,